fra Herlev-lejren. Han skulle være klar nu, og Maxim, ja, så gik den ikke længere. Semifinalen blev endestationen, kan man næsten sige. Hvordan tænker du om det? Jo, det var lidt egentlig fair nok et eller andet sted. Vi møder overmagten i den her serie. Lidt en ambivalent følelse, vi står tilbage med, fordi vi føler egentlig, at ja, vi havde chancer, hvor vi godt kunne have drillet dem lidt, især forrige kamp. Men ja, nu var resultatet anderledes, så ja. Og alligevel, så kan man vel ikke helt stå. Jeg kan godt forstå, at man er skuffet over at stå i en semifinale, kigge på en finale, men overordnet set, så er det vel lidt sådan en askepot-historie fra jeres side af, og nu skal man til at ud og kigge på en bronzemedalje lige om et øjeblik. Jo, bestemt. Som sagt før, vi mødte overmagten i den her serie, og fuldt fortjent Aalborg, de vinder. Nu har vi en bronzekamp her om ja, en lille uges tid, måske lidt mere. Så nu må vi se, hvem vi møder, men det er jo også noget, vi går efter helt klart bronzen nu. Maxim, hvis du skulle sætte et par ord på, hvorfor er det gået så godt for jer i år? Hvad vil du så pege på? Ligaens bedste målmand. Meget enkelt. Ej, vi har lidt mere bredde i år. Vi har nogle danskere, inklusive mig selv, Mikkel Kubers, som giver lidt mere bredde, end vi har haft førhen. Har tre kæder, måske til tider 3,5 kæde, som kan spille med. Og det giver noget luft, så vi ikke er afhængige af, at det kun er første kæden, der skal producere. Og nu har man så en god uges tid, inden man skal ud i kampen om bronzen. Er det en uge, man glæder sig til, og så skal man have samlet sig selv op og videre frem mod de her afgørende kampe? Jeg ved ikke, om det er noget, man glæder sig til. Nu skal vi lige hvile lidt, og så må vi tage bronzeserien, som den nu engang kommer. Maxim, tak for snakken. Held og lykke, når I når så langt. Jo, tak.